I'm loco. ¿Y qué? Oh, va a cerrar la mía. He's running. Mature. Kakalaka. Ikeo here. Okay, I får hurtigt glemt for det tipping. Fordi han vil gerne ud. Hachi. Mature. Så so er mature. Åh, du skal der. Ja, godt. Okay, prøv at se der. Kan I se de 10 ben? 5 på hver side. Nu skulle I gerne kunne se dem. Det er jo syret. Hvor er det? Edderkop med 10 ben. Plus den dødsens gift. Det gør den jo ikke mindre interessant. Du er som det hele.